En 4-0 sejr over Vaslui fra Rumænien. Hvad var det, der lykkedes i dag? Vores pasning har sat meget bedre. Vores presspil fungerede i specielt i første halvleg, og mest af alt så fik vi skud på de chancer, vi havde i dag, og var utrolig skarpe i starten af kampen. Og det bliver altid nemmere, når man kommer foran i kampen, og det gjorde vi heldigvis i dag. Resultatet var selvfølgelig ikke det vigtigste, men er det alligevel lidt rart at slutte af hernede, man sagt? Ja, selvfølgelig. Det har jo nat os lidt, at vi har spillet to mindre gode kampe, også resultatmæssigt, så vi vil altid gerne vinde, og derfor så er det rart at slutte ordentligt. Ja, det har vi lovet os selv, at vi skal gå ud og vise, at det betyder noget for os og vinde dagens kamp, og det synes jeg i den grad, vi fik bevist. I har en del unge drenge med, blandt andet Mads Åkvist, der starter ind. Hvordan synes du, de her unge drenge gør det i dag? Ja, men de leder fint med i spillet, og det er tydeligt at se, at de har niveau til at være med, og om ikke andet, så i hvert fald til at få det. Det var også dejligt for dem at få sådan en kamp her, hvor tingene de også lykkedes. Det er aldrig så nemt at være unge spillere, når vi andre rutinerede ikke rigtig præsterer. Så det var rart, at alle mænd i dag holdt højt niveau, og så bliver det alt andet lige også nemmere at være med unge gutter. Flot mål af Mads, og dejligt at se, at de glider ind i det på den måde. Programmet præsenteres af Unibet, odds og live betting på mobilen. Unibet er spillere for spillere.